Hej og velkommen til. Hvis I ikke noget hører det, fordi så startede den lige startede lidt mærkeligt. Men i dag vil jeg vise rundt i mit hus. Fandt med, jeg har ikke. Kan I se nogen steder? Og hvis I hører noget, der piver i baggrunden, så er det bare min kat, Findus. I kan se ham lige her. Her har vi en lampe. Så en. Jeg kan lige vise den igen. Så. Her har vi nogle af mine legetøjsbiler. Den her er jeg rigtig glad for. Den her ikke. Den er jeg også glad, meget glad for. Hov. Her er der et fjernsyn. Det er mit fjernsyn, faktisk. Alle fjernsynene i huset er mine. Jeg har 3 fjernsyn. Der er 3 fjernsyn i huset. Jeg kommer lige til at sige det lidt mærkeligt. Her er soveværelset. Hey, jeg tænder lige lyset. Så. Ja, den her bat. Hvis I så en Batman-pude, jeg kan vise den lige her. Det er min. Den har jeg haft i lang tid. Jeg har haft den i 2 år, tror jeg. Eller måske mere. Ja. Så lige nu kan I se i køkkenet. Det her er som regel køleskab. Hvis I kan se den her invitation, så er det bare min fra klassen. Ja. Hvis I får 1000 like, så bliver jeg rigtig glad. Måske lidt tidligt, det jeg siger nu, men hvis I... Nej, jeg siger det ikke alligevel. Det er lidt mærkeligt at sige lige nu. Hov! Min lampe er ikke tændt! Det her er min lampe. Et kamera. Så har vi jo stået og hamret i der, hvor der kommer... hvor den tager billeder, og så putter vi en pære ind. Så har jeg en masse legetøj. Og så har jeg et Lego-kørekort fra Legoland. Det er mig. Så har jeg nogle Pokémon-kort. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Nu kan I se dem. Så jeg viser lige Pokémon-kortene. Jeg har ikke særlig mange. Jeg har i hvert fald trænerne. Et eller andet sted. Jo, der var et kort, der faldt på gulvet. Undskyld, hvis der er helt sort. Så var den bare min trøje, den er helt sort. Jeg ved ikke, om... det er trænerne, som jeg havde. Jeg ved ikke, om I nåede at se den her, men nu ser I den bare igen. Hvis I havde set den. Jeg tror, den her video kommer til at tage lidt lang tid. Hov, nu kom der lige en besked. Det så jeg lige, der kom. Hov, der kan vi se mine bukser. Det, hvis I undrer over, hvad for nogle bukser det er, så kan man ikke købe dem. Det er fra YouTube. Det er YouTube-bukser. Så lige nu bruger jeg dem bare til Swire Kondo.
Og det her er tøjskabet. Hvis I så en Harley Davidson jakke, den her, den Harley Davidson jakke, det er min. Så har vi min skoletaske. Ja. Så har vi et spejl. Så har vi to af mine flyvemaskiner. Dem har I nok allerede set. Så ved jeg ikke, om det var det. Hey, så der, her har vi min legetøjspistol. Der er allerede dig. Så nu ser jeg lige stuen. Der er lidt kattenød her. Det er bare min kat. Ja. Så har vi en cola her, det er min. Og en noget slik, det er også mit. Og et kakaoklas. Hvis jeg er lidt snavset med munden her, så er det, fordi jeg drukker lidt kakao. Så. Ja. Det her er jo badeværelset, jeg tænder lige lyset. Det her er toilettet. Det her er håndvasken, den har jeg nok set. Det her er min katteposer til min kat, når den løber skid. Så er det her en klud. Det her er radiatoren. Så. Og så har jeg lige lavet lidt på min dør en gang. Ja. Yeah. Jeg synes, at jeg kunne rigtig godt lide Lego, så jeg klippede en Lego-park. Og med en kniv og en saks. Det gik ikke særlig godt, men så har jeg lige nu det der Lego på døren. Jeg vil bare lige sige, at den her video bliver lidt lang. Måske kedelig. Hvis I lige så min hånd der, så at bare vi holder kameraet mærkeligt. Jeg spørger lige min mor for, om han kan holde kameraet. Så kan jeg lige vise jer noget, som der er mega mærkeligt. Jeg løber den her vej, så prøver jeg at sparke, som jeg nogle gange live i fodbold. Da jeg gik derhen sammen med min far. Og jeg har slået mig lidt på benet her i dag. Altså, jeg ved ikke, om I så det. Det er fordi, jeg faldt på en skateboard. Jeg er blevet god til at stå på skateboard. Jeg kan stå der lige alene. Den her video bliver bare lidt lang, ved jeg. Og her er bare min mors kedelige makeup og tøj. Det er mega kedeligt. Jeg ved ikke, om I så det. Du kan prøve at se. Der er mere tøj. Nu her er nogle bøger. Jeg ved ikke, om I så dem. Hvis I ikke så dem, vi sagde dem lige en gang til. Så. Ja. Ja, jeg har et fjernsyn inde i mit værelse. Så har jeg et fjernsyn nede i min kælder. Ja. Hvor er det der ligger på gulvet? Hvad der? Jeg fandt noget chokolade på gulvet. Jeg siger lige til mor. Mor? Jeg fandt noget chokolade på gulvet. Inde på mit værelse. Så kan det nok dig, der spiller, tror jeg. Ja, det er. Og det her er et fjernsyn. Det er bare min morfar og min mor, der ser det. Jeg, min mor, min forældre er skilt. Ja, det er ærgerligt. Jeg kom først hjem i dag fra min far. Jeg ved, jeg må sammen
lige sådan i fredags. Ja. Så har vi lidt legetøj her. Jeg ved ikke, om I har set det. Så har vi min teddybjørn. Ja. Jeg kan godt lyde meget som en pige, men det gider jeg ikke at gøre. Hov. Der sker et eller andet, morfar. Der sker det et eller andet mærkeligt. Nå. Jeg vil sige, det lige hackede lidt, så var det bare, der kom et eller andet frem, så stod det helt stille. Jamen, jeg ved ikke, om I nåede at se, at det her var min teddybjørn. Men jeg lyder ikke særlig meget som piger. Jeg havde jeg. Men jeg kan godt. Jeg kan mange fra mit glas. Det var mit hus. Og her er postet. Jeg viser lige et trick, som jeg har lavet i videoen. Hvis min mor for lige vil holde igen. For jeg tror, jeg har lavet det i videoen. Nej, det har jeg ikke lavet i videoen. Her ser I et eller andet video, noget han laver mange videoer om dagen. Ja. Så har vi en kasse med Lego i. Jeg ved ikke, om I så det. I kan lige se en gang til. Det er en kasse, jeg har lavet ved julebæret. Og så, ja, så bruger jeg bare lige nu den til noget, der hedder Lego. Det er et eller andet Lego, som man kan, som der er meget svært at bygge. Jeg kan lige se, hvordan det ser ud. Jeg putter elastikken af. Den ene elastik har jeg skært over med min negle. Ikke med en negl, jeg har hivet af. Bare med en negl, jeg har på fingeren. Som regel har jeg ikke købt nogen negl. Det er det her lige. Det er lidt svært at bygge sådan noget. Hvis I synes, mit hjem er lidt rodet. Ja, yeah. Fordi jeg havde rodet op. Og vi rodede op hver dag. Så rodede jeg bare igen. Så bliver mor nede der og efter mig. Jeg gider ikke at rode op. Jeg er for dum. Ja. Så har vi en pude lige her. Ja. Lige nu sidder jeg bare i sofaen. Jeg vil til at lære noget sjovt, der jeg gjorde, da jeg var lille. Jeg gjorde noget. Jeg tog alt min mors chokolade. Nej, ikke chokolade, men jeg mener lakrids. Og så gemte jeg mig helt ude. Så hed jeg alting ud i skabet. Så gemte jeg mig derinde. Ja. Ja, yeah. Det var lidt mærkeligt. Og så smider jeg min mamma ud hjem. Jeg giver hende bare hendes taske. Værsgo at gå. Ja, jeg blev født lidt tidligt. Min mor er kun 26, og jeg er 7. Og det er min far, 26. Han blev 26 før min mor. Bare fordi, at... det er 2 måneder bagefter, jeg blev født, at han havde fødselsdag. 2 måneder bagefter.
Og jeg nåede, jeg har aldrig set min bedste far. Ja, jeg har aldrig set min bedste far. Ja. Det var lidt ærgerligt. Nej, min oldefar er ikke min bedste far. Jeg har heller aldrig set min bedste far. Jeg har set min bedste far til min mor, men ikke fra min far. Min bedste far til min mor, han lever stadig. Han er kun 70. Min oldemor er mere. Men det er ikke oldemor fra min mor eller noget. Det er bare min oldemor fra min far. Hun lever stadig. Hun er 81. Hvis jeg hører noget, der griner, så er det bare min mor og morfar, der griner og laver en video. Ja, jeg har lavet mange videoer. En, hvor jeg fik BR, og en, hvor jeg babyede min mor, og far blev ved med at sige, nåååå. Ja. Der var det kun 18 år. Ja. Yeah. Og jeg tror, jeg har glemt at vise jer et Pokémon-kort. Det har jeg det. Jeg ved ikke, om I nåede at se det, men så viser jeg det bare. Det er det her. Det er lidt mærkeligt. Det ligner en Pokémon, der er ved at kysse. Ja, har vi chat det her. Ja. Så har jeg et sejt fly. Det er ikke det samme som de andre. Ja. Så har jeg et fly, der kan flyve meget sejt. Det er et meget godt fly. Skal jeg vise jer det vil flyve? Ej, jeg ved ikke, om I nu ser det. Nu kan jeg jo med begge hænder, fordi jeg er begge hånd. Jeg tror, jeg nåede at se det. Hvis I ikke gør, så gør jeg bare en gang til. Ej, jeg ved ikke, om jeg nåede at se det. Det tror jeg, jeg gjorde. Det her var dagens video. Den har taget 17 minutter, ved jeg, og et par sekunder. Vi ses, og I er altid velkommen som det, gæster. Og farvel.